Hestemix-serien er baseret på et fodringsforsøg, der er lavet i 1998, hvor man netop kiggede på mineralernes betydning i forhold til hud og pels. Hestemix-serien er særdeles velegnet til de islandske heste, og heste, der har et øget behov for vitaminer og mineraler. Der er et højt andel af organiske mineraler deri, som er tilpasset eller øget til netop hudproblemer. I Hestemix-serien har vi tre varianter, og det er et nordisk produkt.